Jeg levede i en verden, som var åbenbar. Det var i 2020, sådan her denne januar. Pludselig skrev pressen om en virus, som var ny. Corona kom fra Kina, og kineserne blev syge. Jeg tænkte, den corona, hvornår kommer den mon her? De danske myndigheder sagde, det tror vi ikke, det sker. Så gik en måned mere, og vi tog ned og stod på ski. Vi gjorde som vi plejede, vi var coronafri. Men der var mere end det jeg husker. Europa kom på tur. De smittede kom til Danmark, men de skulle da bare i bur. Ugen efter var der mange flere, og helvede brød løs. De råbte, nu har vi corona. Jeg fik det kolde kys. Mit liv er i en overgang, som føles helt forkert. Går det den forkerte vej, for bliver jeg isoleret. Og corona, hvornår kommer den dag, hvor jeg tager en hand, og vi kan være tæt sammen. Så kom der restriktioner, I måtte ikke være sammen. Hvis vi var over 1000, nu ingen kys og kram. 1000 blev til 100, og nu må vi kun være 10. Mette sagde den 11. marts, nu lukker Danmark i. Og nu skal Danmark handle, og vi gør som Mette siger. Rugbrød blev der handlet af, og toiletpapir. Det offentlige blev lukket først, så blev min restaurant. Nu må jeg arbejde hjemmefra og synger morgensang. Min hverdag er forandret, jeg kan ikke dyrke en sport. Henriks 60-års fest er væk, og det er noget stort. Men Margrethe siger, hvis vi vil være selvbekendt, må bold og festpind vente til, at krisen den end. Mit liv er i en overgang, som føles helt forkert. Går det den forkerte vej, for bliver jeg isoleret. Og corona, hvornår kommer den dag, hvor jeg tager en hånd, og vi kan være tæt sammen. Hvis vi skal være sammen, skal det være hver for sig. Når vi tager søen rundt, må vi gå den samme vej. Pludselig høres fuglesang, hvor der før var motorstøj. Jeg har slået flere rekorder i at gå i joggingtøj. Hvis jeg skal ud og handle, er det som et mareridt. For der skal løbes slalom, og der mangler ofte sprit. Vi er hjemme PC-tosser, og vi bruger kilowatt på streamer, nyheds-tv og en afbrudt videochat. Jeg tjekker Facebook ofte, den er blevet malerisk. Trump han fylder meget, og bosset fanger fisk. Jeg læser side op og ned om viruspandemi. Nu har jeg lavet denne sang, og det er jo fordi mit liv er i en overgang, som føles helt forkert. Går det den forkerte vej, for bliver jeg isoleret. Og corona, hvornår kommer den dag, hvor jeg tager en hånd, og vi kan være tæt sammen. Vi diskuterer længe, hvad mon virker allerbedst. Er det samfundssindet? Er det test? Og hvordan skal vi nu åbne op, mon ikke det snart er tid? Eksperter er der mange af, men ingen ved en skid. Journalisterne kan kun spørge om det, der lige har sagt, eller interviewer hinanden, illusionen er intakt. De gamle har låst sig inde siden sidst i februar. Jeg er længes bare sådan efter at knuse min gamle far. Når dette må jeg over, og vi har en ny vaccine, vil jeg håbe på, at denne tid også blev den medicin, der åbnede vores øjne op for fundne alle er. Af alle dem omkring os, og dem som er os nær. Mit liv er i en overgang, som føles helt forkert. Går det den forkerte vej, for bliver jeg isoleret. Og corona, hvornår kommer den dag, hvor jeg så tager en hånd, og vi kan være tæt sammen igen. Ja, det kan ikke lige godt være gang. Men det var sgu da meget sjovt. Ses derude.